Hej, mit navn er Eli Elchabi, og jeg er 25 år gammel, og jeg sidder som rådgiver inde i veje- og motorvejsafdeling i Atkins Danmark i Ørestaden. Jeg har været i Atkins i cirka 3 år, hvor jeg først startede som praktikant, og så studiemedhjælper, og så fik jeg fast ansættelsen efter jeg blev færdig med mit studie. I min tid i Atkins har jeg primært siddet i forskellige opgaver inden for projektering af veje og stier til vores både private og offentlige kunder. Det, som jeg synes er mest spændende i mit arbejde, det er de udførende projekter, som vi har, og som vi får leveret i høj kvalitet, i kort frist, i en meget kompetitiv industri. Det synes jeg er meget, meget spændende. Jeg har mit uddannelsesbaggrund bygningsingeniør. Jeg har taget en bygningsingeniøruddannelse i Ingeniørhøjskolen i Horsens. Det, som har overrasket mig rigtig meget i forhold til mit job i Atkins, det er som sagt de udfordrende projekter og de forskellige projekter, som vi har og som vi laver. Samt er jeg også meget glad for mulighederne, som vi har i Atkins, og det er både personligt i forhold til personlig udvikling samt professionelt udvikling også. Og det er noget, som jeg er virkelig glad for i mit arbejde i Atkins. I forbindelse til vores kultur i Atkins, så har vi en meget, meget fin kultur, hvor vi holder afdelingsarrangementer en gang imellem, eller går ud og spise, eller tager en øl sammen. Samt har vi også en meget god arbejdsmiljø inde i vores kontor. Så ja, det er mig.